for morgen. Velkommen til min vlog. Min samfund. Det er vejarbejde. Her hvor jeg bor. Og jeg vil fortælle lidt om spiritualitet. Og rotierkart. Det har med jordforbindelsen at gøre. Og hvis du gerne vil meditere rotierkart, så skal du sige lam. L-A-M. Lam. Så får du jordforbindelse, når du mediterer lammen. Og herresjakraet, det har med vores seksuelle organer at gøre. Og organerne omkring allernederst, de nederste organer på kroppen. Og hvis du gerne vil meditere herresjakraet, så skal du sige vam. M-A-M. Og det sørger, det løsner op for dig, så du bliver mere afslappet og bliver mere og kommer af med mere stress. Og solar plexus, det ligger ved navlen og har med maven at gøre, musklerne omkring maven og nerverne, leveren, maven, organerne omkring maven og navlen. Og det er RAM, hvis du gerne vil meditere solar plexus. Det er RAM, det er R-A-M, så skal du sige RAM. RAM, det giver viljestyrke, det giver vilje, og du finder frem til indre styrke. Og så er der hjertechakraet. Det er når du mediterer hjertechakraet, det er i en brystregion og nerverne og kredsomløbet, blodomløbet. Og når du mediterer hjertechakraet, så får du ubetinget kærlighed. Du får en følelse af ubetinget kærlighed. Og når du mediterer hjertechakraet, så skal du sige YAM. Y-A-M. Y-A-M. YAM. YAM. Så får du snille kredsomløb, snille blodomløb. Og det kan også mindske risikoen for blodprop. Og hvis du mediterer strobechakraet, den sidder i halsen, og den giver åndelig kommunikation. Og strobechakraet er med til at forbedre lungekvaliteten, luftkapaciteten. Det giver mere luft. Du kommer til at trække vejret bedre, når du mediterer strobechakraet. Og strobechakraet, det sidder i halsen, og det er, nu skal jeg lige tænke mig, det er ham, H-A-M, ham, ham, så skal du sige ham, når du vil meditere strobechakraet. Og så er der et tredje øje, eller pandechakraet, eller hvad du vil kalde det, hvad det nu hedder inden for spiritualitet. Og et tredje øje, det er med til at give klarsyn, intuition, og det forbinder øjnene, altså du får et bedre overblik, hvad du laver. Og det er med til at se, at du ser bedre, får et bedre overblik. Og kronechakraet, det er spiritualitet, og det sørger for hjernen. Det sørger for udvikling af din hjerne. Og det er OM, OM. Det sørger for hjernen, og hjernen er din muskel, der styrer hele kroppen. Og så er det meget godt, og du behøver ikke at meditere mere end 12 minutter om dagen. Og 12 minutter om dagen,
Det er nok til at give dig indre styrke og ro i krop, sind, sjæl og følelse. Og krop, sind og sjæl og følelse, det er med til at balanceres med mentalitet og kroppen og sjælen og følelser og det hele og hjernen osv. Og, så videre. Og det er godt at motionere. Hvis du motionerer i 30 minutter om dagen, så lever du længere. Jeg ved ikke lige hvor lang tid, men du lever længere. Og hvis du spiser sundt, så lever du også længere. Og hvis du viser en form for kærlighed, eller ubetinget kærlighed. Kærlighed, det gør dig et godt humør. Det kan være en hund, den vil roligere dit blodtryk. Blodtrykket falder, hvis du har en hund eller en kat, du kan kæle med. Og hvis du ikke har en hund og en kat, så kan du kæle med din kæreste. Og hvis du ikke har en kæreste, så må du finde en god ven, du kan snakke med, som beroliger dig. En kæreste eller en hund eller kat, de beroliger blodomløbet, kredsomløbet i din krop. Det er følelse. Og sind, det er hjernen, der kan du eventuelt lave noget kryds og tværs eller sudoku for at holde hjernen aktiv i gang. Så det mindsker også risikoen for demens og Alzheimer og sådan nogle ting. Det kan jo godt være, at du stadig får det, men det mindsker risikoen. Den bliver ikke lige så snor. Og sjæl, der mediterer du, som jeg lige har gået og forklaret. Du mediterer alle chakraerne. Og musik, det er også godt for sjælen og følelser. Og I kan se, at jeg er ude og gå med min hund. Hej Balda. Balda. Ja. Og ja, det er sådan en spiritualitet. Og jeg tror på aliens. Jeg tror på aliens. Og det er altså, der er nogen, der siger, det er science fiction. Altså, jeg ved ikke, om det findes, eller om det er science fiction. Men jeg tror på reptilianer. Og reptilianer, det er rumvæsener, humanoids, menneskelignende væsener i udseende. Og de er faktisk meget flinke. Der findes ikke så mange onde reptilianer. Nogle reptilianer, de kan godt lide at spise kød, og de er meget sociale, de kan godt lide at være sociale, og de kan godt lide at grine, de har god humor. Og nogle, de kalder dem shapeshifter på YouTube, men de er ikke mere onde, end du selv gør dem til. Hvis nu gør dem fortræd, så gør de dig fortræd. Og sådan er det med alle. Man skal behandle den næste, så man vil behandle sig selv. Og reptilianer, de er nogle af de mest flinkeste rumvæsener, der findes. Og måden, du kan finde reptilianer på, det er, når de snakker, så er der meget S og H. Kommer det til at lyde, når de snakker. Og deres pupiller, øjenpupiller, de bliver helt ovale i øjnene. Og så er deres tænder, de skifter. Nogle gange over til skarpe tænder. I stedet for de flade, så når de snakker, så nogle gange så bliver de skarpe. Det er ikke noget, de kan kontrollere selv. Men det er deres udvikling, den måde, de er skabt på. Men jeg ved ikke, om det er rigtigt. Det kan også bare være science fiction. Men det er bare noget, jeg har fundet på internettet. Og så tænker jeg, ej, han har fundet det på internettet. Hvad snakker han om? Ja, ja, det er godt med dig. Og jeg tror også på vampyrer. Og vampyrer, jeg siger jo sig selv, dem kender alle. Og så tror jeg også på varulve. Der, hvis man kender blandt andet Twilight, eller Twilight, jo, det er en meget god idé. Og så Underworld. Der er også både vampyrer og lichens. Der hedder de bare lichens i stedet for varulve. Jeg tror også på varulve. Jeg tror på vampyrer. Jeg tror på aliens.
Og man kan betragte aliens som en hippie. Aliens, de er nogle hippier. Reptilianer, de er nogle hippier. Nogle treehuggers. De kan godt lide at kramme træer og sådan nogle ting. Sidde ude i skoven og militere. Og nogle reptilianer, de kan også spise. De spiser også tofu. Nogle spiser kød. Andre spiser tofu. Men hvis man ikke får noget kød, og så lige meget man er en reptilianer eller et menneske, hvis man ikke får noget kød, så bliver man altså syg i længden. Vi er skabt til at spise kød, og sådan er det bare. Ja. Og jeg tror på vampyrer, og de film, jeg har set med vampyrer, for eksempel, der er en tv-serie, der hedder True Blood. Og de er faktisk meget flinke, de vampyrer. Det eneste, de tænker på, det er faktisk kun sex og så kærlighed. Sex og kærlighed. Det er det, vampyrer, de tænker på i True Blood. Og i Blade. Og Twilight. Og Underworld, der er Lycans svaglende, de bliver altså ikke behandlet særlig pænt af vampyrerne. Men det kan man så diskutere. Og aliens, de er meget søde og flinke. De er faktisk meget flinke. Altså, der går selvfølgelig snak om, at de prøver at overtage jorden. Men om det er rigtigt, det ved jeg ikke. Men jeg tror bare gerne, aliens i filmene, de gerne vil hjælpe menneskene til at lære at passe på dem selv, lære at holde sammen. Jeg tror faktisk, det er eneste, de prøver på. Og så nogle gange, så menneskene i filmen lige behandler altså ikke rumvæsenerne særlig godt. Menneskene, de behandler ikke rumvæsener særlig godt i filmene. I tror, at de vil dræbe menneskene og slå menneskene ihjel, men sådan er rumvæsener aliens slet ikke. Nå. Men kan I have en god dag. Tak fordi I så med. Hej hej.